Okay, jeg har 2 liv. Hvor mange har du? Jeg har bare 3 liv. Nej, ja, 3. Sorry, 4. Nej. Fuck. Creeper. Jeg ved ikke, hvorfor han havde skadet dem meget. Din creep. Det har han allerede, det kan jeg høre. Ah! Nej. Nej, Enderpearl. Overlev. Din Enderpearl kommer ikke til at hjælpe dig. Jeg troede lige, jeg kunne nå. Fuck, hvor var det der tæt på? Skal vi gøre det på player 1? Han har 1 liv. Med player 2. Sorry. Nå! Kom så, Enderpearl. Au. Kom så, Enderpearl. Hjælp! Fuck dig! Hvor var det der heldigt. Jeg havde kun 1 liv, så kastede jeg en Enderpearl, når jeg er på vej ned til the end. Og så overlever jeg rent faktisk. Jeg owner jeg. Kom med! Fuck! Ej! Nå, yes. Okay. Vent. Fuck dig. Jeg vinder. Vandt du? Okay. Jeg village igen. Vi tager village igen. Jeg nåede ind. Yes, jeg nåede også ind. Godt. Yes, okay. Jeg tror at... Nej, cactus. Fuck dig. Jeg vil prøve at være en... Wither, prøv Wither. Han skyder med de der hoveder der med. Okay, jeg er så meget Wither. Skru af. Jeg vil have squid. Hvad kan den? Ikke en skid. Det ved jeg. Sikkert ligesom Magikarp for Pokémon eller et eller andet shit. What? Charmander. Nej, undskyld. Charmander. Det er den der Magikarp, den der klamme fisk. Nå, den. Garp. Skarpe 2 tilbageslag 1. Det er den der blækpose. Okay, det hvad en sej bud! Wee! Okay, jeg advarer ham der VIP'en der, han er Iron Golem, og han skader en del. Han skadede mig 3 liv. Bare ved 1 slag. Bam! Guess what, bitch! Au! Okay. Shit, ham der VIP. Nå, ganger, mand! Disse timer! LOL, hvorfor skader den så meget? Det er urealistisk! Jeg fik ham til at falde ned! It's a void! Bitch! Du skal ikke stå der og tro, jeg er din ven. Sådan der. Knowledge wither that way. Han skader så meget, han gør. Fik jeg en med wither? Jeg kommer. Pas på! Shit! Hvordan kan han skade så meget? Det er urealistisk. Okay, jeg kører wither potions. Wee! Du fik mig ikke! Au. Okay, jeg har tænkt mig at køre safe nu. Gør det safe. Okay, vi har begge to kun 1 liv. Ja, det er ikke særlig fedt. Ej, fuck ham der Iron Golem er alt for OP. Jeg gemmer mig ind i et hus. Jeg død. Jeg vil prøve... Næste gang, så prøver jeg en silverfish. Jeg gør. Jeg kan godt lide. De går bare forbi mig hele tiden lige nu. Kan vide? Nå, okay. Seriøst. Kan vide, hvor god Ender Dragon er. Jamen desværre skal man være VIP dernede. Butter Golem. Lol. Bat. Baby Cow. Iron Golem. Magma Cube. Gas. Slime. Man kan fucking være Hero Brian. Kan du se mig lige nu? Kig ud og kig ud igennem glasset der er. Lol. Hvad så? Jeg tror faktisk, jeg kan se dig. Lol, hej! Kom nu, du kan godt. Okay. George! Hvad for nogle våben har Squid egentlig? Jeg har en blækpose. Er det det eneste? Ja. Ikke noget splash potion, ikke et eller andet. Kig. Hvor grimt. Jeg sneak attacker den. Godt gået. Jeg ved ikke, hvor den sidste er. Shit. Okay, du skal fandme køre clutch. Hvordan kan han ikke se mig? Seriøst, du skal fandme køre clutch. Du skal? Jeg kan ikke lide ham der for en timer med den ene. Gå nu væk med det timer. Ikke mere. Jo, det gør. Han går kun efter mig. Nej, ham der Iron Golem nakkede ham lige. Jeg nakkede dig. Nå, skal vi spille
Og jeg er lige på lobbyen. Eller, jeg går for party. Så finder jeg en anden en. Der er Mushroom Castle, kan vi tage det? Nej. Nej, du er den der... Selv man skal købe maps hos Freemodes. Stronghold? Nej, den er allerede fuld. Nogle af dem er bugged, så... Nej, Clock Tower, der skal man også være. Ja, den skal man også Candyland. Åh shit, Mushroom Castle koster meget. Det Så. koster helt 200. Okay, jeg har 2 i Dragon's det. Descent? Nej, den... Okay, det vil sige, at du skal faktisk vinde 200 matches, før du har nok. Dragon's Descent? Tag Dragon's Descent! Andreas, Hvad? har du mærke til en kæmpe stor drage, der er ude i siden? Nej. Gå lige ind på Dragon's Descent, der er stadig plads til en. Jeg ved ikke, hvor den er. Det er jo det. Det er jo lidt nederen. Prøv at finde den. Ja, Er du? Okay, dejligt. Dejligt. Ej, jeg er en silverfish. Jeg håber, den er god. Hvad er du? Husk, åbnede jeg med cacti, så den tager jeg. Fuck. Ej, jeg er ikke sikker. Jeg bliver for cocky. Cocky, bitch. Jeg ved ikke, silverfish. Det er en mulighed, men... Kom så. Men jeg slutter efter den her kamp. Ironhole. Ja. Sharpness 2 og knockback. Der er en eller anden, der Silverfish Pokeball. Oh fuck. Lol, jeg kan godt lide, at jeg kan lave en Silverfish Pokeball. Okay. Den står bare og skyder. Pokémon! Na. Hvorfor fanden går de efter mig? Silverfish vil gå efter mig. Gå nu væk. Gå nu væk, silverfish. Nej. Lol. Jeg kan godt lide, de silverfish, de er så overpowered, mand. Ej, Yes. de er. Lol. Slet ikke. Andreas. Slet ikke okay. Gå væk. Au! Fuck! Det er hvad du får. Fucking silverfishes. De rømmer der kanten. Go, bitch! What? Hvorfor går de efter mig? Nej. Ej, jeg faldt ud over nederen. Godt lide, de der to, de fighter bare mega meget derude. Oh, fuck. Golden apple butter! Godt med dig. Han er fucked. Du også. Hey, lad være! Fucking svin. Fire resistance. Svin. Slender, bro. Nu dør du. La! Jeg mener faktisk, på en server, ikke også, så er der en klasse, der hedder Slenderman. Lol. Ja, jeg har hørt om den. Den skulle... Godt det der. Nøj, jeg sværger i. Fald ikke ud af kan. What? Haha. Du ved godt, der er dobbeltjumping. Gå da væk. Oh, fuck. Nej, what? Jeg ved. Kom så, Sune. Sune. Næste gang... Jeg er resistance potion, dude. Næste gang, så spiller vi som et hold, okay? Ja. Men Dragon's Descent, den fed bane. Jeg vandt. Ses YouTube.